Jeg hedder Matt V. Jeg beskæftiger mig med neogradage. Jeg bruger ikke pensler, men skraber med forskellige værktøjer. Med spatler og knive og søm. I mine neogradager er jeg interesseret i kontrasten mellem minimalistisk tilgang og maksimalistisk detaljerigdom. Monokrome neogradager handler om vores samtidssituation, blandt andet coronapandemi og krig, og er tilføjet med kunsthistoriske referencer og mytologi.